Kære netværk, i denne video vil jeg præsentere Azure Policy med et konkret eksempel, der vil give dig en dybere forståelse på, hvordan Azure Policy kan hjælpe din organisation på vej mod compliance. Azure Policy giver os muligheden for at definere politikker for Azure ressourcer, der sikrer, at de overholder din organisations compliance-krav. I denne demonstration vil jeg anvende Azure Policy til at konfigurere en policy definition, der kun tillader udrulning af Azure ressourcer inden for et bestemt geografisk område. Det kan være afgørende, hvis din organisation ønsker, at dine cloud-ressourcer forbliver inden for EU-datacentre og ikke eksempelvis i et datacenter i USA. Vi starter inde i Azure-portalen, hvor jeg vil oprette en ressourcegruppe inden for Nordeuropa. Derefter, når vi forsøger at oprette en hvilken som helst ressource, f.eks. en virtuel Ubuntu-maskine, skal vi udfylde oplysninger såsom subscription, ressourcegruppe og ressourcenavn. Bemærk, at jeg vælger Central US som datacenter under denne konfiguration. Nu valideres vores ressource, og som vi kan se, har vi mulighed for at oprette denne ressource i vores ressourcegruppe. Lad os nu oprette en Azure Policy Definition for at forhindre muligheden for udrulning uden for specifikke geografiske områder. I Azure-portalen søger vi efter Policy, navigerer derefter til menuen Definitions og søger efter Allowed Locations. Når vi klikker på denne definition, kan vi se flere detaljer omkring den. Vi klikker på Tildel eller Assign og udfylder de nødvendige parametre for vores definition. Her kan vi vælge de geografiske områder, vi ønsker at tillade som en del af vores politik. Jeg vælger specifikt North Europe eller Nordeuropa og afviser alle andre muligheder. Du har selvfølgelig mulighed for at vælge flere tilladte områder, alt efter dine behov. Herefter kan vi trykke på Opret eller Create, og vores konfiguration vil så træde i kraft efter 5-15 minutter. Hvis vi nu forsøger at oprette en ressource i vores ressourcegruppe og vælger f.eks. East US, kan vi se, at vores ressource fejler under valideringsprocessen på grund af vores nyoprettede politikdefinition. Tak fordi du så med på denne video. Hvis du har spørgsmål omkring Azure, Office, SCCM eller Intune, er du velkommen til at kontakte os via LinkedIn eller per mail. Ha' en rigtig god dag.